Jo, kom nu, skat. Okay. Så skat. Nu er det nok. Nu kan far. Ej, Carsten. Og Carsten har altså lige smadret tallerken og kanin og bord. Ej, jeg er helt ærlig, far. Det må bare Nu siger man, at slukke. Nej, skærmen, skat. Ej, undskyld. Hvordan slukker jeg? Så stop da. Du skal trykke på